Godmorgen. Jeg laver snart en virkelig sådan cute, animeret intro, så glæder dig til det. I dag er den 8. Den 21. august. Jamie wants a ride. Og som du kan se på overskriften, days go and time flies. And if you know, you know. For jeg er jo startet på gym, og i dag bliver en rigtig hyggelig dag, hvor jeg skal alt muligt. Oh my god. Jeg skal vise mit nye værelse. Yes. Eller du ved, det er blevet lavet. Ej, don't mind the sovehus. Min bladspiller. Fuck. Jeg har ønsket mig den her pladespiller i så lang tid. Så nu står den her under. Står det keyboard, jeg låner af min lille søster. Ja, det lyder lidt mærkeligt, men ja. Planter. Okay, det var der jeg sad lige før. Der er lidt rot. Malet væggen. Okay. Ja. Det har du nok set i en af mine andre videoer, men whatever. Nyt sengebesøg. Og ja, hold op. Ja, det der. Mit skab, jeg har skrevet sådan nogle noter på sådan noget. Spillene. Og muligt for efterskole og noget. Min blå bog. Random shit. Lille room update. Og som I kan høre, har jeg fået Kiwi igen. Hey buddy. Det er meget fed end sidst. Jeg har fået et rundt bord. Cute nok. Så håber du kan lide resten af videoen. Bye! Okay, jeg skal lige lummer det, you know. Jo, hvad vil jeg sige? Ja, og så velkommen tilbage. Fully tilbage fra efterskolen. I missed you. Og så har jeg også lige lagt en anden vlog ud, som var en fredag. Så vi har i det her hjørne, tror jeg. Kig på det. Go watch that. Because nej, alle vil så bare lige vil se en hyggelig lille video, som jeg har lavet. Så se den. Velkommen til this day in a life with me. Det der skal lige nu, at jeg er i gang med, jeg ser lige Emma Chamberlain. Jeg er i gang med at gøre klar til at lige at tage ud. Eat. For Grammy, mand. Ja, det er godt nok. Hvis du ikke gider at se mange grimasser, så det er ikke lige dig, så kan du bare klikke ud. Så det er ikke det rigtige sted for dig. Oh my god, jeg elsker faktisk Olympics. Oh my god. Og jeg har også selv gået til gymnastik faktisk, hvor jeg kom til konkurrencer og sådan noget der. Fordi jeg var på eliteholdet. Min krop var legit bygget til det sådan. Ja, men da jeg var lille, så gad jeg gad bare ikke. En eller anden grund. Ja, jeg har boxershorts indenunder, fordi det er uncomfortable. Hvis det heller ikke er noget for dig, så kan du også godt gå ud med værelse. Yes! Nå, men jeg har de her mine mors bukser på. De er ret cute. Dem her. Jeg kan ikke beskrive farven. Alle faktisk ikke kan beskrive farven. Hvad er det for en farve? Jeg ved alle, den er blå, ikke? Men jeg vil ikke sige, at den var sådan jeanblå. Er den jeanblå? Hvad skal jeg ellers? Hvilke sko skal jeg på? I don't know. Girl, don't you stop to get enough. Oh my god, der er godt lys.
Men det er ikke derfor, vi er her. Vi er her for at show a day in my life. Det er for tæt ud. Ikke engang fordi, at lysen kommer den her vej. Det er fordi, den spejler sig i sådan et vindue mod mig. Får man tage noget her? Nej, det gør man ikke. Så og vandmælet lidt. Det er faktisk til salg. Jeg har også smeltet den her. Ej, må jeg gå også nu? Hey. Jeg vil lige lave noget natmad. Jeg ved ikke, hvad jeg vil have. Loki-kurs. Jeg vil bare spise. Min hjerne er helt ramt ned, hvor jeg skal købe min hjerne ned. Så er fucking rest ud. Det er fucking hyggeligt, og vi snakkede bare fucking lang tid. Lavede delicious food. Tortillas med kylling og smeltet ost. Jeg var hjem og cyklede hjem og blastede musik i min høretelefoner. Ja. Jeg er lukkelig virkelig oppustet. Guys, tak fordi du så med. Og jeg håber, du vil subscribe og alt det der. Ja, det var ciao for now.